Hej, mit navn er Alexander. Hej, mit navn er Lukas. Hej, jeg hedder Andreas. Jeg hedder Andreas. Jeg er ceremonimester her i Klan Uden Plan. Jeg er patruljeleder i Klan Uden Plan. Patruljeassistent for Klan Uden Plan. Mediekorrespondent og selvfølgelig medlem af Klan Uden Plan. Vi har haft et meget oplevelsesrigt år, og det er selvfølgelig ikke alt, der kommer op på vores sociale medier altid. Så det I kan se, der hænger bag os, det er 5 vigtigste pointer. Det her er Klan Uden Plan Rewind 2023! Hvad siger du? Vi starter selvfølgelig med minde 1. Og minde 1 består af Klan Uden Plan på et stort internationalt digitalt spejderløb. Det var Ice Scout 2023. Ice Scout er et stort internationalt spejderløb, hvor man får ligesom nogle kreative opgaver, og så skal man svare på nogle spørgsmål. Her har vi været igennem en hel masse forskellige udfordringer. Vi har været ude og lave en parodi på en Tom Scott video. This Danish street in the city of Vordingborg might not seem so different from the other ones which you can find around the town. Og så har vi lavet et forsøg på Kendrick Lamars albumcover her. Hvor jeg var blevet til en baby. Og der kom vi frem med et fantastisk billede her. Jeg ved, om det betyder noget. En opsætning ved et busstopsted. En frokoststue for buschauffører. Der var nogle hollandske chauffører, der havde strejket. Og det har vi så gjort rigtig meget ud af lige her med en mikrobølgeovn. Og det går vildt for sig på Ice Scout, og der er nogen, der prøver rigtig hårdt. Så vores forsøg var jo bare at blive det bedste i Danmark. Hvad fuck var det dansen hed? Harlem Shake. Harlem Shake dans. Som vi selv synes blev rigtig god. Der var blandt andet 2 af vores egne, som det var, at der kom til at strippe lidt meget op. Det andet minde består af vores helt egen Alexander og mig, der er på Kollektiv. spejderhytten. Kollektiv, det er, man tager ud og bor i hytten i en uges tid, hvor der er sådan, at man selvfølgelig derudover passer sit hverdagsliv som skole og arbejde, fritidsaktiviteter, hvad end der nu skulle være. Tager bad i hytten, laver mad sammen. Det var faktisk lige præcis i de her omgivelser, vi holdt kollektiv i år. Det er de her vægge, som hvis de kunne tale, så er jeg sikker på, at de havde mange ting at sige om den oplevelse. Vi lavede alt muligt forskelligt fra at hænge en netværkplakat op til at geocache og flette og spille musik. Det var der, hvor vi skulle dræbe en mus, fordi der var mus i hylden, da vi skulle bruge, og det var ikke så lækkert. Mentalt, i hvert fald blod på mine hænder efter den oplevelse. Vi var generelt ude og gå ture og hyggede bare generelt helt vildt. Jeg tv heroppe i hytten, men det var første gang, vi ligesom fik det til at virke og op at køre, og vi spillede Halo og så film på det. Og det var bare en mega fed oplevelse ligesom at flytte ind i spejderhytten på all out, og så ligesom prøve at bo med ens gode spejdervenner og dem, man nu bruger så meget tid sammen med. Det var lidt en sjov oplevelse.
stille nogle uddybende spørgsmål til det. Her sidder jeg så med mine 3. Der var vi på Forlev, og Forlev er et spejdercenter over ved Skanderborg. Forlev er et herligt sted. Den er til de kendte. Og det var meget fedt, faktisk. Der var en hel masse aktiviteter, såsom Viking for en dag. Vi skulle lave Lake Viking. Indianer. For eksempel lavede surfing på land for de små unger. Og så skulle vi lave en tømmerflåde, hvor vi sendte Lukas ud. Lige med den der tømmerflåde der. Det var meningen, at juniorne og minierne skulle lave den. Men den er jo selvfølgelig med, at det er klanen, som der laver størstedelen af arbejdet. Og en dag, hvor vi holdt klændag og var væk, der skulle de stable mælkekartoner. Så det var meget sjovt. Generelt bare en helt vild fed oplevelse. Der var jeg heller ikke med. Som nogen af jer ved, eller måske ved, så har vi et femte mere uofficielt medlem i klanen ved navn Camilla. Og hende mødte vi for første gang i virkeligheden, da vi tog sammen på... Der stod jeg jo med 4. mænd. Der var vi på Solaris. Danmarks hårdeste spejderløb. Danmarks hårdeste spejderløb. Danmarks hårdeste spejderløb. Danmarks hårdeste spejderløb. Camilla, som godt vil med, selvom hun ikke har mødt os før. Det var et meget hyggeligt løb, der handlede om greenwashing blandt firmaer. Men ja, det var hårdt. Rigtig hårdt. Så det var sene nætter, og vi fik egentlig kun sovet 2,5 timer og gik igennem begge af de 2 nætter, der foregår over den weekend. Vi var færdige, så nåede vi helt op at gå cirka 70 kilometer. Men det var utrolig hårdt psykisk også, fordi Solaris formår på en anden måde end de fleste andre spejderløb. Ligesom at skulle teste en på ens evner og på hvad man kan finde ud af og klare under pres. Ja, Solaris. Jeg husker det som om, jeg skulle et eller andet den dag, men altså... En weekend. Ja, det var en weekend, ja. Man kan så argumentere for, at vi ikke har det super godt, men vi gennemførte det i det mindste, som er rigtig fedt. Det var jo ambitionsniveauet for os, men vi nåede på anden sidste pladsen. Men vi gennemførte det på vores første forsøg. Det synes jeg er meget godt klaret. Jeg er stolt. Nej, min taske brækkede sig lige ud. 3 minutter. Fik du det på video? Ja. Sidste minde. Og det 5. minde er selvfølgelig korpsrådsmødet. Der har vi minde 5. Der var vi en tur i Legoland til korpsrådsmødet. Og for at forklare korpsrådsmødet kort, så er det danske spejderkorps generalforsamling. Så alle blå spejder blev ligesom inviteret til at have et sige i, hvad der foregår i korpset og i DDS, og hvordan det skal bruge deres penge i det forløbende år. Sådan her alle de store beslutninger bliver taget. Det er rummet, hvor ting der sker. Og det var ret stort at være med til ligesom for os, samtidig med at se den her involvering, der er fra alle sider af korpset, så snart store beslutninger skal tages, og hvor spejder er på vej hen i fremtiden. Det var samtidig også en hyggelig oplevelse. Men det var også meget sjovt. Generelt bare hygger sig med gamle spejdervenner. Jeg var selv med på korpsrådsmødet som divisionsmedlem, og resten af klanen var så med som repræsentanter. Fra Track som mediehold, hvor vi ligesom skulle gå rundt og dokumentere for eksempel, hvordan det var at være ung på korpsrådsmødet. På sidste dag, der har det været rigtig hårdt, så vi er gået kolde. Og jeg er sikker på, at de er super glade for at have os, men nok også lidt træt sekundet, vi går ud den der om søndagen.
Nu siger jeg et ord, I alle sammen kender fra sidste år. Lego fakler. Vi var i hvert fald lidt træt på vejen hjem. Hvad lavede vi der? Sådan, det interessante er, at jeg er med til alle sådan, de fleste møder, vi har, men sådan, åbenbart ikke de fleste ture. Hvad synes du om NatHike? NatHike 2023 synes jeg faktisk var meget sjovt. Det var meget interessant. Også det der med, at vi skulle cykle rundt i bælragende mørke klokken lort om natten og fange små spejdere. Var det sjovt? Det lyder ikke sjovt. Det var det nogle gange, når man fangede og sådan kom og lavede overraske, eller sådan, der var en god jagt. Så, men ellers så nej. Sådan, når man var helt træt, så nej. Lad os bare se, hvad du gør nok. Andreas, hvor er min make-up henne? Jeg har ikke fået make-up på det her shoot.